Nu har jeg lavet en rigtig fin tegning til dig af 7 glade børn. Vi skal finde ud af, hvordan vi kan lave nogle brøker omkring de her børn. Jeg har allerede valgt nogle ting, man kunne tælle på. For eksempel kunne jeg lave en historie, der hed, at et barn ud af de 7 børn har blå bukser. Så skal jeg tælle grønne bukser. Der er også kun et barn ud af de 7. Til gengæld er der 3 børn ud af de 7, der har grønne trøjer. Hvis jeg skal tælle blå øjne, så vil jeg igen få 3 børn ud af 7. Hvor mange børn med lyshåret? Jo, der er 2 ud af 7. Og til sidst, sorthårede børn, der er 1 ud af 7. Jeg kunne også lave en historie, der hed, at jeg ville tælle alt det grønne. Så laver jeg en grøn plet herover. Det betyder, at jeg vil tælle alt, hvad der er grønt på de her børn. Så vil jeg få en brøk, der hed, lad os se en gang, 1, 2, 3, 4 ud af 7. 4 ud af 7. Jeg kunne også lave en, der hed, at jeg ville tælle, hvor mange glade børn der var. Der er ham herovre. Ham er altså kommet til at lave en lille smule trist, men alle de andre, de ser altså rigtig glade ud. Så vil jeg få 6 ud af 7. Jeg kunne jo også lave en, der hed, hvor mange børn har bukser på. Så vil jeg jo, hvis jeg tegner et par bukser, der, så vil jeg få en brøk, der hed 7 ud af 7. Og sådan kan man hver gang man har en gruppe, der har nogle ting, der er forskellige eller ens, så vil man faktisk kunne bruge brøker til at beskrive, hvor meget ud af noget der er. Her der er, hvor meget der er ud af noget. Det er det, der er i tælleren, og det er noget, vi snakker om. Det er så 7 her. Hvis nu jeg havde haft masser af tegnegejst, så kunne jeg jo godt have tegnet flere børn. Jeg kan jo godt lige lynhurtigt skrive 2 til på hernede. Så havde det jo ikke heddet 7 længere. Så havde jeg jo været nødt til at skulle sidde og rette alle mine tal, og så ville det jo have heddet ud af 9 på alle brøkerne. Så ville nævneren jo have ændret sig til 9, for nævneren fortæller noget om, hvor mange der er i alt. Og så kunne det jo godt være, hvis de havde en grøn trøje på, eller også var glade, så ville alle de andre tællere jo også ændre sig. Og på den måde vil man kunne bruge brøker til at beskrive noget, der handler om et samlet hele. Det er rigtig praktisk, og det skal du prøve at gøre lidt senere i dag.